Ja, vi vil gerne snakke om Mærsk økonomisk set i 2019, og også i forhold til 2018. Det måtte Vi jeg. starter med at lave en redegørelse af Mærsk økonomi i 2019 i forhold til 2018. Og som vi kan se, så har der ikke været voldsomt meget forskel på deres omsætning. Den var en lille smule højere i 18, men ikke noget super betydeligt. Til gengæld var deres faste omkostninger betydeligt højere i 2019. Den er gået fra at være 3 milliarder 800 millioner til at være 5 milliarder og 700 millioner. Deres EBITDA var så også derfor noget højere i 2019. I 2019 har de også afskrevet betydeligt mere, end de har gjort i 18. Og det har så også resulteret i, at i forhold til 18, hvor vi har 3,2 milliarder i overskud, der har vi så i 19 et underskud på 44 millioner. At 18 har klart været bedre år for Mærsk i forhold til 19. Ja, og det kan man også se på, at de har betalt meget mere skat i 2019, hvor de har betalt 1 milliard i skat, hvor de i 18 har fået 180 millioner tilbage i skat, fordi de har betalt for meget. Og så er deres egen kapital også faldet en stor del, blandt andet på grund af salg af relaterende understøttende virksomheder, som vi også vil komme ind på senere. Så har vi resultaterne fra 19, og hvordan deres oprindelige forventning til 2020 det var. Deres oprindelige forventning var, at de ville få et bedre år end 2019, men på grund af corona, så har deres chef nu ude at sige, at det er en lidt kedelig nyhed, men de forventer et lavere resultat. Så de forventer faktisk en EBITDA på 5,5 nu i stedet for 5,7, som det var i 19, så den falder lige med en del. Men det er på grund af coronakrisen, at de ikke kan omsætte for lige så meget. Og så har vi lagt det her ind i Porters Diamant og kigget på de trusler, som Mærsk er kommet ud for i løbet af blandt andet 2020 og tidligere. Og så er der noget med regeringen, en udstående faktor, der påvirker dem. Og på grund af den her handelskrig mellem USA og Kina, hvor de begge lande har store markeder, har gjort, at de ikke har kunne sejle blandt andet lige så meget mellem de to. Og så har Brexit også spillet en stor del, fordi de har mange skibsværfter i blandt andet England, og så har der været nye brændstofkrav, som også har gjort, at de har haft større omkostninger i forhold til det. Og så er der faktorbetingelser. Humankapital og infrastrukturen er blevet ramt hårdt af Mærsk, fordi at deres konkurrenter har været ude og hente en af deres højtstående medarbejdere, og en af deres andre medarbejdere har trådt af på grund af nogle uenigheder. Og så relaterende understøttende virksomheder, de har solgt Mærsk Supply Service til tab i forhold til hvad de har kunne forvente af det, og det har, fordi at det har stået i minus i mange år, Supply Service, så det har de solgt. Og så deres strategiske mål, det er, at de vil være transportfirmaet med markedsdominans på alle transportmarkeder, og Mærsk 4 mål, sådan overordnet er at forbedre på logistikområderne af deres forretning. Blandt andet ved opkøbet af Hamburg Süd, som er et stort transportfirma, som har indgivet dem mange penge, ifølge deres chef, Simon Skov. Og så har vi, hvorfor indtjeningen for Mærsk er faldet betydeligt fra 2018 til 2019. Det er blandt andet på grund af olieregning, som har steget på grund af de nye brændstofkrav, og priserne på olie er steget. Og så har de givet måske lidt for meget løn, vil nogen mene. Der er en af deres topchefer, han har fået 38 millioner i løn, som er en ret høj lønning i forhold til, hvad en virksomhed måske burde betale, selvom det er en af verdens største virksomheder. Og det var alt, hvad vi havde om Mærsk økonomisk set.